Det her er Mols Bjerge. Et fantastisk smukt og varieret landskab, der rummer noget af Danmarks mest sjældne natur. Og over de næste dage vil jeg vandre 80 km gennem Nationalparken, som rummer nogle af mine absolutte favoritområder i Danmark. Et eventyr med store højdepunkter, men også et eventyr, der ikke endte som forventet. Men eventyret startede upåklageligt her ved Kalø Slotsruin. Så har jeg altså lagt Kalø Slotsruin bag mig og er nu for alvor kommet ind på Mols Bjergestien. En vandrerute, der rummer 4 dagsetapper på hver lige omkring 20 km. Men som altid, så ved jeg ikke, hvor jeg skal sove, og jeg har heller ikke planlagt det helt store. Og så er der jo altså garanti for et vaskeægte eventyr. Da jeg gik ud på turen, havde jeg store forventninger til de oplevelser, jeg ville få undervejs. Og allerede ved rutens start, ved den eventyrlige Kalø Slotsruin og den smukke Hestehaveskov, blev de forventninger indfriet. Og som om landskabet ikke var nok som rammen for den perfekte start, så fik jeg også en stor naturoplevelse, for inden jeg gik helt væk fra Slotsruinen, så valgte jeg altså lige at gå en sidste gang ned på stranden for at få et view og en kop kaffe. Men lige pludselig så fik jeg øje på et lille hoved, der dansede hen over bølgerne, og op sprang pludselig en sæl, som lagde sig på nogle sten 10 meter ude i vandet, lige foran hvor jeg sad. Og efter små 10 minutter, så opdagede den desværre, at jeg sad her, og det var den altså ikke helt tryg ved, så den forsvandt i bølgen blå igen. Kaffe fik jeg ikke meget af, men en naturoplevelse som den her, den vægter altså også noget højere på skalaen. Så har jeg gået de første 5 kilometer, som indtil videre virkelig har været fulde af oplevelser. Og særligt de første kilometer i Hestehaveskov var altså virkelig fede. Så hvis du har begrænset tid og måske ikke kan nå at gå hele første etape af Mols Bjergestien, så vil jeg altså anbefale, at du besøger Kalø Slotsruin og lige tage de første kilometer af Hestehaveskov med, for det er altså et besøg værd. De første kilometer var alt, som jeg havde håbet på. Men herfra var det som om, at Kalø-etappen tabte pusten. Væk var de krogede troldetræer erstattet af bøgeplantager, landeveje og grusveje med udsigt over dyrkede marker. Nu har jeg efterhånden gået 15 kilometer her på ruten, og hvor de første 5 de var virkelig fede. De efterfølgende 5 de var ganske udmærket, så har de seneste små 5 kilometer altså ikke været noget at skrive hjem om. Jeg har gået på landevej og er nu kommet ud og gå på sådan en grusvej midt ude mellem dyrkede marker. Men heldigvis så ved jeg, at vi har noget rigtig fedt i vente, og jeg ved også, at Kalø-etappen det formentlig er den svageste ud af de 4 etapper. Så jeg er stadigvæk ved godt mod, for jeg ved, hvad der venter. Det er altså noget af det bedste ved at vandre på den her tid af året. Det er, at naturen er bare et stort snackkammer. Og det gælder bare om at tage for sig af retterne, for der var jo ikke ret lang tid, så er det hele væk. Mens jeg roligt, men sikkert bevægede mig gennem et klassisk dansk landskab med bløde bakker fyldt med marker, nærmede jeg mig nu hjertet af Mols Bjerge, hvilket satte sit aftryk på de sidste kilometer af Kalø-etappen, hvor naturen kom tilbage og prægede ruten.
så er jeg altså kommet ind i et helt klassisk Mols bjergelandskab med overdrev, hvor der går dyr og græsser og sommerfugle, der sværmer rundt om fødderne på en, når man bevæger sig igennem landskabet. Og meget passende, så afslutter jeg altså også første etape lige her om bagved, og det betyder, at jeg har gået de første 20 kilometer, men jeg har stadig det allerbedste af ruten i vente. For nu går jeg ind på bjergetappen, som altså går i det her smukke, helt klassiske Mols bjergelandskab. Så jeg har altså noget at se frem til. Bjergetappen er højdepunktet på Mols bjergstien, og da den danner en smuk sløjfe på knap 20 km, er det en oplagt endagstur, hvor du kan opleve noget af det smukkeste landskab i Danmark. Der er flere gode overnatningsmuligheder tæt på bjergetappens start, men da jeg vandrede afsted klokken 6 i morges og havde haft god fart på Kalø-etappen grundet de kedelige strækninger, havde jeg stadig mange timer til solnedgang. Min plan var derfor nu at opleve bjergetappen i et roligt tempo og krydse fingre for, at jeg fandt et oplagt sted at slå lejr for natten undervejs. Det er virkelig et eventyrligt landskab at vandre rundt i. Og selvom jeg kun har gået små 3 kilometer på bjergetappen indtil videre, så er det altså en skarp kontrast til de første 20 kilometer, vi har gået i dag. Mols bjerge er et landskab fuld af kontraster. Fra de åbne, tørre overdrev på toppen af bakkerne til snævre slugter dækket af skov, hvor gedeblade snor sig som lianer op af træerne. Landskabet er formet af is og smeltevand, og de høje toppe og dybe dødishuller skaber variation til gavn for en lang række arter. Og Mols bjerge er da også blandt de mest artsrige steder i Danmark. Det er ikke kun arter, du møder masser af her på bjergetappen. Låger og hegn som det her, det møder du altså også i spandevis, men det er forhåbentligvis snart fortid. Mols bjerge har nemlig været afgræsset i århundreder, og det er blandt andet en af årsagerne til den store diversitet, der findes her. Men store dyr kræver hegn, og hegn kræver låger. Derfor så går man på bjergetappen gennem den ene låge efter den anden. Men når den kommende Naturnationalpark Mols Bjerge endelig bliver etableret, bliver alle de små hegnede områder erstattet med et stort yderhegn, og størstedelen af bjergetappen vil derfor i fremtiden kunne opleves som et kæmpestort sammenhængende naturområde. Noget, jeg personligt ser frem til.
efter at have passeret Agri Bavnehøj, det højeste punkt i Mols Bjerge. Knebel Plantage med sine smukke slugter. Og det dybe dødishul Tinghulen. Nærmede jeg mig nu et af de mest genkendelige punkter i Mols Bjerge. Trehøje. 3 markante bakketoppe placeret midt i det åbne land. De 127 meter høje gravpladser fra bronzealderen tilbyder en storslået udsigt over hele området, og det er et oplagt sted at se enten solopgangen eller solnedgangen. Og selvom solen efterhånden nærmede sig horisonten, så var det endnu ikke tid til at nyde en solnedgang. I stedet var det tid til kraftigt at overveje, hvor jeg skulle tilbringe natten. Der er kun en håndfuld overnatningsmuligheder i området, og jeg vidste, at det formentlig ville være umuligt at finde en fri shelterplads. Heldigvis fandt jeg det perfekte sted i tide til at slå mit telt op i dagens sidste lys. Næste morgen forlod jeg lejren og satte håbefuldt ud på dagens eventyr. Forventningerne var høje, og de første kilometer viste sig da også at fortsætte, hvor jeg slap i går. Og et af de sidste højdepunkter på bjergetappen er rutens korte passage gennem Mols-laboratoriet. Et område, der giver en forsmag på, hvordan den kommende Naturnationalpark Mols Bjerge kan udvikle sig. Her har naturen i snart 10 år haft frit spil, og sammen med store græssende dyr har den udviklet sig på egne præmisser. Eller det vil sige stort set i hvert fald. Desværre oplever bevejling og naturprojekter som dette modstand fra en lille gruppe, der ikke ønsker, at vi, et af de mest opdyrkede og mest naturfattige lande i verden, sikrer blot små arealer, hvor vi mennesker ikke styrer naturen. Disse små områder, hvor naturen og biodiversiteten har første prioritet, bliver igen og igen saboteret, medarbejdere bliver chikaneret, og det lille håb for mere vild natur i Danmark bliver igen og igen udfordret og sat på spil. Og det er samtidig en af årsagerne til, at det endnu kun er lykkedes at etablere en ud af de 15 naturnationalparker, der allerede er udpeget og besluttet. Statslige områder, der lige netop sætter naturen fri for menneskelig påvirkning. En trist sandhed for vores lille naturfattige land. Efter 40 km på Mols bjergstien forlod jeg nu bjergetappen og startede på Ebeltoft-etappen, der skulle føre mig mod Ebeltoft. Men det var som om ruten havde peaket og nu for alvor havde tabt pusten. Væk
var de små eventyrlige stier i et levende landskab erstattet af grusveje gennem plantager og sommerhuskvarterer. Jeg blev ved med at håbe, at ruten fandt tilbage til noget vildt og spændende, og jeg søgte med lys og lygte efter elementer, der kunne retfærdiggøre, at ruten stadig havde 40 km tilbage. Men jeg fandt det aldrig rigtigt. Jeg endte med at gå både 3. og 4. etape med meget små højdepunkter. En kæmpe skuffelse, men et godt billede på den danske natur, som den er mest. Selv ikke i vores nationalparker har vi større arealer reserveret til natur. Det eneste rigtige lyspunkt kom på de sidste kilometer af 4. etape, hvor ruten tager ned på stranden. Måske havde jeg for store forventninger, måske er jeg for hård i min vurdering, men min oplevelse på Mols Bjergestigen gør, at det er svært for mig at anbefale, at du tager ud og oplever hele ruten. Bjergetappen er fantastisk, og den bør du opleve. Men vil du gerne gå langt, så findes der i min optik langt bedre alternativer. Har du selv gået ruten og haft en anden oplevelse, så skriv endelig en kommentar med din input og oplevelser fra ruten, så andre kan få flere perspektiver. Tusind tak, fordi du ser med. Vi ses derude.